Jeg vil gerne forklare om 2 begreber i fysikken. Mit første begreb, det er bølgelængde. Bølger, de findes ud over det hele. Ting som lydbølger eller lysbølger kan man for eksempel kigge på. Det første, jeg vil starte med at forklare, er, hvad bølgelængde overhovedet er. Selvfølgelig, det er afstanden mellem enten 2 bølgetoppe eller 2 bølgebunde på en bølge, som for eksempel en lyd- eller lysbølge, som sagt. Man kan tænke på det som afstanden fra den ene bølge, fra toppen af den ene bølge til toppen af den næste bølge, ret simpelt sagt. Et eksempel kunne eventuelt være i livet i naturen, bølger på havet. Det er en god måde at forklare det på. Afstanden mellem 2 bølgetoppe er bølgelængden. En lang bølgelængde betyder, at bølgerne de går længere fra hinanden, at bølgetopperne eller bølgebunderne de er længere fra hinanden, og en kort bølgelængde betyder, at de ligger tættere på. Mit næste begreb, det er frekvens. Frekvens, det fortæller os egentlig meget om, hvor mange bølgetoppe, der passerer i et bestemt tidsrum på et sekund. Eller på et bestemt punkt på et sekund. Frekvensen måles i hertz, og en høj frekvens betyder, at bølgen de kommer hurtigt efter hinanden. En lav frekvens betyder så selvfølgelig dermed, at bølgerne de er mere spredt ud og kommer langsommere. Man kan bruge som eksempel en høj tøn for noget som en fløjte for eksempel. Frekvensen ved en høj tone for en fløjte er høj, fordi bølgetopperne de kommer hurtigere efter hinanden. Hvis man nu tager noget som for eksempel en tromme, som producerer en lavere lyd, som så har en lavere frekvens, det er fordi at bølgetopperne de kommer langsommere. Man kan se, at der også er en sammenhæng mellem de 2 begreber. Da når frekvensen er høj, eller bølgerne kommer hurtigere, er bølgelængden dermed også kort. Eller sagt på en anden måde, afstanden mellem bølgetoppen er lille. Når frekvensen den er lav, så kommer bølgerne langsommere, så bølgelængden er lang. Eller afstanden mellem bølgetoppen er større. Så det var min forklarelse af bølgelængde og frekvens.